køre i. Det er jo rart at vide, at Holbæk Kommunes borgere, at deres affald bliver behandlet lokalt og bliver behandlet på en bæredygtig måde her på Solum-gruppens biogas- og formodningsanlæg, hvor man er i stand til både at levere biogas og at levere god muldjord ud af det affald, som vi som borgere ellers skaber.